Hej, mit navn er Troels Andersen, og til en skoleopgave har jeg fået til opgave at vise, hvordan man bruger triggers i en database. Derfor har jeg startet med at åbne Microsoft SQL Server Management Studio, hvor jeg så her vil starte med at vise, hvordan man opretter en trigger. Det gør jeg ved at skrive create trigger, og derefter navnet på den trigger, jeg gerne vil oprette. På den måde så ved serveren, at den skal lave en trigger med det her navn. Jeg kalder den så display user trigger. Det jeg gerne vil have den til, det er at vise mig, hvilken bruger, der har oprettet en bestemt post. Derfor så sætter jeg den på min blogspot. Den burde nok have heddet blogpost, men det har jeg ikke ændret. Den her trigger, den skal så trigge, når der bliver indsat noget i min blogspot. Så det vil så sige, hver gang der bliver indsat noget i min blogspot, så trigger den. Og det der bliver trigget, det kommer til at stå mellem begin og end. Det første jeg gerne vil vide, det er hvilken bruger har egentlig smidt noget ind i den her blogspot. Derfor så siger jeg select username from user. Det er så det brugernavn, som den pågældende bruger har. Men jeg vil kun have én bruger. Jeg vil kun vide, hvem det er, der nu har lagt det op. Derfor så laver jeg en inner join, og det gør jeg på min inserted, som faktisk er det data, som bliver sat ind i den insert, den her trigger nu bliver triggeret på. Så derfor så kan jeg gå direkte ind i min inserted, og så sige, jeg kalder den for i, og jeg kalder user for u. Og så for lige at gøre det nemmere for mig selv, så det vil sige on, det er så min inner joint, der så kører på den her on. Der er det min user ID for både det indsatte data, og for min bruger tabel, som bliver sammenlignet. Det vil sige, at jeg får den bruger, som har sat data ind i den her blogspot. Derudover så har jeg lavet en lille print, som gør, at jeg får en besked, så snart der bliver indsat data i blogspot. Her har jeg så skrevet, the user that posted this can be seen in the results. Og det kommer så til at give mening lige om lidt. Hvis jeg nu prøver at sige execute, så siger den command has, den er blevet successfully completed. Så det vil sige, at når jeg nu sætter data ind i mit blogspot, så bliver den her trigger triggered. Jeg prøver lige at gå videre til den her. Der har jeg så en insert sætning til min blogspot, hvor jeg har titel, content, post date, status ID og user ID. Så det vil sige, at nu har jeg bare kaldt en testblog som titel, og det er test tekst for content, og så har jeg en dato og en bruger ID, eller en status ID og en bruger ID. Så det vil sige, at jeg har alt det data, der skal ind i min blogspot. Hvis jeg siger execute, så kommer det her data ind i min blogspot, og så skal vi lige se, om min trigger den nu trigger. Så det gør den. Hernede der kan I så se usernamet, det er så statager, så det vil så sige, det er min egen eller en tilfældig bruger, jeg har oprettet, der har brugernavnet statager, og det er den bruger, som har sat data ind i blogspot. Og hvis jeg går ind i messages, så kan I se her, at der er en row, der er affected, det vil sige, at det er den row, som alt det her data er røget ind under. Og så kommer min besked hernede, the user that posted this can be seen in results. Sådan så jeg kan gå, hvis det var beskeden man så kan jeg gå tilbage til results og se, det er brugeren, der har indsat data. Hvis den her trigger, den nu skal ændres, hvis der er et eller andet, man gerne vil ind og ændre i, det kan man så gøre herindunder. Eller jeg kan faktisk lige vise jer en ting. Hvis man trykker refresh hernede, så ligger min trigger her. Altså inde i dine tabeller, så find den tabel, der du har lagt din trigger på, i det her tilfælde blogspot. Og inde under triggers, der har jeg så min display user trigger. Der. Hvis jeg så gerne vil ændre den her trigger til at have nogle andre funktioner, så kan jeg gøre det således. Jeg går ind og skriver alter trigger i stedet for create trigger. Så skal jeg så vide, hvad den trigger hedder. I det her tilfælde, der hedder den så display user trigger. Så jeg har min display user trigger, jeg kan gå ind og alter. Den skal ligesom før være på min blogspot, og det skal være for insert. Men nu vil jeg gerne sætte en if statement ind. Det kan man gøre lige før begin, der kan du sætte en if statement ind. Så her, der siger jeg, at min user, jeg selecter min user, det er fra inserted, og jeg vil sige, at den skal være lige med 1. Så den her trigger, den vil nu kun blive vist, hvis min user ID er lige med 1. Det her nede er fuldstændig ligesom før. Jeg vil gerne se brugernavnet, og jeg vil gerne have min lille besked printet ud. Så hvis jeg kører den her, så ændrer jeg min trigger. Bum. Og så kan jeg nu gå ind her
Hvis jeg så siger, lige nu er min bruger ID 1, så hvis jeg trykker execute, så skulle jeg meget gerne få det samme resultat frem. Hvis jeg nu går herop og siger, at jeg i stedet for vil have min bruger ID til at være lige med 2. Hvis jeg så trykker execute, så får jeg ikke længere min triggers besked frem, eftersom at min if statement her siger, at det kun er, hvis min user ID er lige med 1, at den her trigger skal køre. På den måde kan man bruge if statements til at vise, til at bestemme, hvornår en trigger skal køre. Jeg håber, at den her video har hjulpet jer til at forstå, hvordan triggers virker, og hvordan man kan både oprette og ændre i dem. Det var alt fra mig.